her sammen med Peppa og Pepito. Og vi skal lære jer lidt salsa i dag. Det synes vi kunne være hyggeligt i de her tider. Vi kommer til at vise jer grundtrinene. Og jeg stiller mig for, så I kan se mig gøre det med mine smukke hjælper. De vil også vise dig, så vil jeg rette lidt på dem og vise lidt på hofterne, hvordan man gør osv. Men det er tre grundtrin, vi tager. Det er I ved at være klar, varme op. Vi varmer ikke op, fordi vi har kun en halv time. Men det er lidt at varme op i kroppen, når man begynder at danse. Med tre grundtrin, som jeg forklarer. Og så skruer vi lidt højere op på musikken, når det er, at I synes, vi har lidt styr på det. Så jeg håber, I er med derude. Vi går stille og roligt i gang. Er I klar? List os. Første trin, grundtrin, det er, hvor man træder tilbage med højre, hvis man er kvinde. Så en, løfter og tilbage. Frem, løfte, tilbage. Til at starte med, så er det ligesom om, vi bare stamper, det vil sige, 1, 2, 3, 4, pause, 5, 6, 7, pause, tilbage, fra, tilbage. Har I styr på det? Ja. Godt. Stille og roligt varmer vi op her. Og nu er det bare, gælder det bare om at få fornemmelsen af, hvordan man stamper lidt og går frem og tilbage. Men lige om lidt, så skal vi selvfølgelig have hofterne på, fordi salsa kommer fra Cuba, og der er vi varmblod og godt kan lide at bevæge hele kroppen. Nu har vi lært at stampe. Det er mindre skridt, man skal tage. Det vil sige, 1, løfte, tilbage. 5, 6, 7, pause. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pause. Kan I finde ud af det? Ja. Godt. Så tager jeg lige lidt op, så I kan se, fordi man skal bevæge hofterne, som jeg sagde. Når man tager højre fod tilbage som kvinde, er det lige vist her. Fordi når jeg tager højre normalt, så danser man den her dans sammen med en mand. En umbre. Så når jeg tager højre ben tilbage, så tager han venstre frem. Det vil sige, det ser sådan her ud, så løfter vi. Og tilbage. Det er sådan, det egentlig ser ud, når man er par. En gang til. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pause. Så det vil sige, at manden han starter med venstre og går frem, hvorimod kvinden går tilbage. Men nu skal vi have de hofter på. Små skridt. Og vi starter. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. Pause. 5, 6, 7. Jeg vender mig lige sådan her, så I kan se, hvordan jeg bevæger hofterne. I skal også have fat i det her, og jeg har masser. Kig på det. 1, 2, 3. Skub ud med hofterne, når I går frem og tilbage. 1, 2, 3. Pause. 5, 6, 7. Pause. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7. Pause. Vi prøver lige. Skru lige op på musikken. Og så går I frem, fordi så kan jeg rette på jer. 5, 6, 7, flauto. Har du snart forfra? Så er det over. Ja, det er nærmest. Fordi det, der er fedt ved den her sang, det er, at han tæller for os. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3. Yes. 1, 2, 3. Maracas. Jeg kan starte lige. 1, 2, 3. 5, 6, 7. 1, 2, 3. 5, 6, 7. 1, 2, 3. Bongo. Ora. 5, 6, 7. Når I så føler, I har det med hofterne. 5, 6, 7. Det vil sige, at I tager... 5, 6, 7. Ud med hofterne, når I går frem guitarra, og tilbage, 3. Så kan I også bruge armene. Det er bare 1, 2, 3. Rundt bløde cirkler. 1, 2, 3. Bare drej rundt. Det I føler, uno, dos, I følger rytmen. Clave. Ora. Dos, tres. Og så små skridt. I skal samle benene dos, lidt her. 1, 2, 3. Nej, bare rundt. Skulderne er afslappet. 5, 6, 2, 3. 5, 6, 7. 2, 3, 5, 6, 7.
5, 6, 7. Campana, timbal. Og her skal vi lige arbejde lidt med hofterne, men det er også en mand. Ud med mig. Jeg tæller lige med dig. Først. Og det gør ikke noget, I har spredte ben her. Jo, eller... at de er for spredte. Fordi nu er vi lige i gang med at få varmen her. Og lære trinene. Det vil sige, højre løft ind. Venstre løft ind. Højre løft ind. Venstre løft ind. Sådan der, så får vi lidt fornemmelsen. Er I begyndt at få fornemmelsen? Ja. Ja. Så skal vi have hofterne med, og det er det samme igen. Det er bare, når vi går ud med højre, så skal højre hofte ud. Lidt over noget. Men I kan se her. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og det er sådan nogle bløde bevægelser. Kan man se det bedre, hvis jeg står sådan her? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det er otte-tal-agtigt, ikke? Men det er bare, pointen er, at man skal bare ud med hoften så meget, som man kan. Må jeg se jeres hofter? Kig her. Når du går til højre, så er det højre ud. Bare sådan her. Prøv at se. Jeg står bare og hælder lidt her. Vi hælder. We chiller. Så tager vi benet ind. Så tager vi det andet. Og så ud med hoften. Det her det er lidt overdrevet, ikke? Men det er sådan, at I kan se pointen. Skal vi prøve nu? Ja. Godt. Musiker. Musiker, por favor. Det man kan gøre, prøv at tage den tilbage, for jeg synes den her sang er rigtig god, fordi den som sagt tæller. Den tæller også, ja, den tæller. Fordi jeg kommer til at sige fire nogle gange. Uno, dos, tres, bongo. Puh, ja, puh. Ja.
Uiro. Uiro. Men prøv at kigge her. Det man så også skal gøre. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, maracas. Maracas. Når man så kan det her trin. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Men jeg kæmper for den. Og så bevæg ansigtet også lidt. Smil. Det man så kan gøre, hvis man har styr. I fortsætter. I fortsætter. I skal lige have øvet hofterne lidt. 5, 6, 7. 1, 2, 3. Guitarra 3. Ora. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Så kan man krydse, som I kan se. Ora. 2, 3. Kryds foran. 2, 3. 2, 3. Ah, det er smart, Monika. Det giver en naturlig pause. 5, 6, 2, 3. 5, 6, 7. Jeg skal have lidt hjælp. 2, 3. Når du går ud, benet ud, så tager du og løfter det her. Uno, dos, nej, nej, du skal blive ud med det. Løft det her ben, der står imens. Bare løft. Og så ned igen. Sådan. Og så ud med det der. Sådan. Og så løfter du på det. Ind med det. Lige her. Og så der. 5, 6, 7. 5, 6, 7. 5, 6, 7. Men så gå hen og stå sammen. Yes. I partner. De er partner. Vi har dig. Okay, jeg bruger dem begge to. Ja. Så må det være mig, der gør det. Men vi tager alle trin, og jeg skal nok sige, når vi skifter til næste trin, og så kigger I bare på mig, og jeg løber lidt rundt, så I både kan se mig forfra, bagfra, fra siden og alle mulige steder. Skal vi lige genopfriske de fire? Ja, det gør jeg lige hurtigt. Det er, det første, det var, at man bare gik først tilbage. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Det er fint. Så kan I følge, husk at følge takterne. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Tilbage. Frem. 1, 2, 3, maracas. Maracas, ja. Det er det. Det er fordi, det er det, der bliver tilføjet i sangen. 1, 2, 3,
5, 6, 7. Kan I ikke høre? 1, 2, 3, 5, 6, 7. Det er det, vi har lært. 1, 2, 3, lige en lille krøl på den her. Det kan vi godt overskue. Ja, det kan vi godt. Det kan vi godt. 5, 6, 7. Det er et lille sving. 5, 6, 7. 5, 6, 7. Guitarra 3. Ora. Så er hvordan jeg gjorde. Det er samme trin. Det er altid de samme trin, man bruger. Det vil sige... 1, 2, 3, clave. Ora. 2, 3. 2, 3. Frem. Skrub. Der. Samme trin. Vi prøver lige uden, at vi følger musikken. Det er ligegyldigt lige nu. Men 1, 2, 3, 4, 5. Løft det her ben bag i. Ikke så højt som jeg gør. Ikke så højt som jeg gør. Det er bare lige for at vise det. Ikke så højt. Bare løft det. Ligesom grundtrinet tilbage. Og så vender vi os om, og så går vi bare frem. Så er det samme grundtrin. Skal vi lige prøve? Og du gjorde det. Beppa, hun har styr på det. Vi prøver. Vi øver lige lidt her. Prøv at kigge her. Babito. Si. Tilbage. 1, 2, 3, 4, løft, 5, 19. Og så skal vi bare starte forfra. Løft. Sådan der. Så 1, 2, 3, frem og tilbage. Ja. Og så skal du lande på midten. Prøv at se. Åh ja, på midten. Vi gør lige den her vej frem. 1, 2, 3, 4, pause. 5, 6, 7. Pause. 1, 2, 3, 4. Jeg bliver ved med at tælle. 4. Er I med? Yes. 1, 2, 3, pause. 5, 6, 7. Pause. 1, 2, 3, 6, 7. Er I med? Yes. Vi prøver. Det var så andet. Det var andet trin med en lille krølle. Den prøver vi lige. Muy bien. I gør det rigtig godt.
fingre. Men det er ikke, de skal faktisk være rolig. Overkroppen skal være rolig. Det eneste man gør, det er 1, 2. Så det man kan gøre, det er bare 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 5, 6, 7, jeg viser, I prøver at kigge, 1, 2, ej jeg skal ikke tælle her, nu skal jeg lige have lov til at freestyle her, så kigger I bare. Todos los instrumentos fueron ejecutados por el Benetien. Espero que les haya gustado. Det er bare de samme trin, så det er lige meget hvordan I bevæger jer. Así que... Nos vemos en la próxima lección. Ud. Gracias. Ud. Ja. Nå, men skal vi freestyle, så sætter vi dem lige sammen, ikke? Vi sætter alle sammen nu. Jeg håber, I hygger derhjemme og får bevæget hofterne lidt. Er det sidste nummer nu? Det sidste. Vi sætter bare dem på. Fordi nu er det uden at tælle. Der er ikke nogen, der tæller for os, og vi springer bare ind. Marenke mix? Nej, Marenke, det er en anden dans. Okay. Det kan vi tage til sidst, så kan I lige se, at der også er noget, der er lidt nemmere, hvis vi når det. Hvad er klokken? Er den allerede 25 år? Hold da op, tiden er gået stærkt. Så nu tager vi en opsummering. Ja, hvor er det kun jer, der gør det? Nej. Vi skal have freestyle. Vi sætter det sammen, og så freestyle. Okay, fint. Det gør vi bare. Er vi klar? Og husk, nu tæller de ikke. Det er fest. Vi kan også bare tage det samme. Eller vilde kaniner, som jeg sagde. Så kan vi danse. Øv. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 5, 6, 7. 1, 2, 3. Jeg er også vild med den sang, jo. Ja. Okay. 1, 2, 3. Den er god. Maracas. Okay, Juli. 1, 2, 3. 5, 6, 7. 1, 2, 3. Det er jo vigtigt, at man hygger sig med, at man gør det her, og har det sjovt. Bongo. Ora. 5, 6, 7. 5, 6, 7. Hvis man har lidt mod, så kan man gå ned 5, 6, 7. Guitarra 3. Ora. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ella. 1, 2, 3. No me gafa. 1, 2, 3. Clave. Ora. 2, 3. 2, 3. Prøv at se, om I kan svinge lidt rundt, mens dos, I gør tres. Det samme trin. Vi skal nok gå hen til næste trin. 2, 3. Basso. 5, 6. 2, 3. 5, 6, 7. 2, 3. 5, 6, 7. 2, 3. 5, 6, 7. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7. Conga. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kig her. Sid. Nu laver vi dig.
Torsoen skal være oprejst, men man bruger armene alligevel, ikke? Jeg fik varme. Men nu hvor du siger det med hofterne, Rasmus han siger til Adam, han skal svinge de hofterne. Jamen det er også det, ja, vi prøver hofterne. Jeg prøver hofterne. Prøv at se det, tak, Rasmus, det er godt, du med. Du kan bare 8-tallerne. 1, 2, nu er det bare sådan her. Ud til siden. Oj, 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 oj. Sige, Rasmus. Nej, stil med overkroppen. Det er kun hoften. Ja, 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 ja. Du behøver ikke bevæge dig så hurtigt. Bare stille og roligt. Det skal være sensuelt. Sensuelle. Ja, stille og roligt. Ud. Det. Sådan der. Ligesom 8-taller. Ej, hvor jeg er du god. Jeg mangler lidt musikker. Ja, jeg sætter lige musik på. Og så tager vi Bebito Svendt. Prøv at se. Tumbadoras, vaso, maracas y clave. Tumbadora, campana, vaso, güiro. Men jeg synes lige, at vi skal vise en anden hurtigt. Den er nem. Det kræver ikke så lang tid, men vi skal vise. Jeg synes, vi lige hurtigt skal vise med ringe, fordi så kan man afslutte med noget, jeg tror, de fleste kan. Fordi det er faktisk bare at gå. Med ringe, det er også en dans for Latinamerika. Kan du sætte musikken på? Si. Og grøntrinet. Den er hyggelig. Det er bare. Timbal, campana, vaso, tumbadora, güiro. Det er sådan en go dans. Go. Hvis I lige gør det på stedet, så er det bare trampe. Also city, que rico, papi. Let fall be, let go. Jeg håber også, at I har fået noget ud af det derude. Ja. Det er i hvert fald både, at man får motion, og man lærer en masse ting. Og man har det sjovt sammen. Ja. Så det kan være, at vi gør det på et andet tidspunkt igen. Hvem ved? Ikke?
Hasta pronto. Hygge jer. Ciao. Så vil vi måske komme tilbage. Beppe og Bebito, min dejlige danser. Olé! Og det er mig, Monica. Tak fordi I så med. Hej.